Hej og velkommen til endnu et afsnit af Aarhus by Magnus. 25 minutters køretur fra Aarhus centrum. Der ligger det her. Det er Memphis Mansion. Det er en replika, simpelthen, af Graceland. Det er Elvis Presley. Det er ham gutten lige her. Og vi skal ind og se det, og vi skal ind og snakke med skaberen bag, nemlig Henrik. Han har lovet at snakke lidt med os, både om Elvis, men også om huset her. Og det er altså en aktivitet, der er let at komme til som aarhusianer. Og lige bruge en eftermiddag herude. Lad os prøve at hoppe ind og se og snakke med Henrik. Så er vi kommet ind i Memphis Mansion, og altså man kan måske se en lille smule på kameraet. Det er 1% af, hvad der gemmer sig i det her smukke hus. Og vi er så heldige at sidde med The Boss. The Boss! Henrik Knudsen, ja. Tak fordi du har lyst til at være med. Selvfølgelig, altid. Henrik, du er jo manden bag det hele. Og det skal vi snakke meget mere om. Der er en masse, jeg vil spørge dig om. Okay. Men Henrik, jeg synes lige, vi starter med, hvor er du fra? Ja. Og hvor startede hele det herinde? Selvfølgelig. Jamen, jeg er jo oprindelig, jeg plejer at prale af, at jeg er randrusianer. Jeg er faktisk stolt af at være randrusianer. Ja da. Men jeg er jo fra Fyn, kan nogen nok høre på. Den kan du ikke skjule. Den kan jeg ikke helt skjule, nej. Født og opvokset i Odense. Ja. Og allerede der, i 1972, jeg var bare 8 år gammel, kom hjem fra skole, lytter til et radioprogram, der hed Top 20, tror jeg, og havde Jørgen Demilius, eller Mylle, som vært. Og den her dag, der spillede han et nummer, der hed Burning Love. Ja. Og det trækker den her 8-årige Henrik. Altså, det sætter sig simpelthen i dig, det på en eller anden måde. Ja. Det var bare, jeg synes bare, det var rock and roll. Det var cool på sin egen måde. Jeg var, selvom jeg kun var 8 år gammel, faktisk ret vild med glam rock. Okay. Og lyttede til The Martyr og Sweet og Slade og hvad de hed. Alle de Susie Quattro dengang. Det var jo fandme med høje hæle og høj krav og hvad har vi. Så det var en underlig tid, men også en fantastisk tid. Jeg husker det som en god tid. Ja. Med en masse fantastisk musik. Ja. Det var jo vild musiktid, ikke? Ja, det var det. Altså. Der skete noget. Det var vildt, men det har det jo været altid. Bare være sin genre. Men det er det, der starter det. Men det bryder sådan rigtig igennem den 16. august 77, som er den kedelige dag i Elvis-universet. Det er den dag, han dør. Ja. Og der er en masse i medierne omkring det, og der er 13 år gammel på det her tidspunkt, og der forstår jeg det måske bedre, og synes, det er spændende, og dykker mere ned i det. Jeg har altid lyttet til musik. Jeg elsker musik af enhver slags. Kæmpe musiknørd. Ja, det ved jeg ikke, for jeg er ikke en connoisseur. Det er ikke sådan, jeg kan ikke sige, hvad der var Madonnas 3. singleudspil, for eksempel. Sådan noget ved jeg ikke, men jeg lytter til alt muligt. Popmusik, rock and roll, heavy metal, klassisk jazz, soul. Du er åben, som man siger. Ja, det er jeg. Det kan jeg love dig for. Jeg synes, det skal bare være godt. Ja, nemlig. Vi gider ikke lytte til lort. Nej, det er det. Henrik, altså i de her år, fra du hørte det første Elvis-nummer, og så op til hans død, altså er du sådan, at dykker du mere ned i Elvis-universet? Altså dyrker du ham på den måde, eller hvordan? Ja, som en 13-årig og sådan en teenager vil gøre det, altså hvor det er sådan, altså at bruge ordet fanatisme er nok lige rigeligt, for igen, jeg lyttede til meget anden musik og havde interesse for al mulig musik, men det er lige sådan Elvis, der er den der er musikken, og så er der historien, som fascinerer mig. Det der med, at han kom fra absolut ingenting. Han var, altså, hans forældre var vanvittigt fattige, og alligevel så bryder han igennem ved en tilfældighed og bliver megastjerne, og så går det alligevel galt til sidst. Det er sådan det er jo en The All-American Story, med en lidt kedelig slut. Ja, præcis. Ja, fordi altså den dag, nu siger du, altså er det sådan en dag, den dag Elvis Presley dør, er det sådan, du kan huske, hvor du var, hvordan det duftede, hvilken blomster var ja, det er lige før. Hvordan var den dag? Altså. Jamen, den var jo, altså, det var ikke
på den måde en sorgens dag. Det kan man sige, er det blevet det? Nej. Fordi altså, jeg har kæmpe respekt for Elvis, og jeg holder vanvittigt meget af ham, og jeg elsker hans musik, men det er jo ikke min fætter, eller min onkel, eller en anden. Så på den måde rammer det mig ikke den dag, eller hvert år, den 16. august, men jeg har alligevel sådan en respekt for det, altså, og når jeg er i USA, og det er jo ret ofte, og jeg besøger hans grav, så kan jeg godt stå sådan og fundere. Jeg bliver ikke, jeg vil ikke sige, at jeg bliver rørt, for jeg bliver ikke rørt af det. Noget, der kan røre mig, det kan jeg godt sige, at det er, når jeg ser andre blive rørt. Ja. Hvis jeg kan se nogle andre, der bare, hvor tårerne triller ned ad kinderne, så tænker jeg, gud mand, prøv at tænke sig, at de har aldrig, måske aldrig nogensinde mødt ham eller oplevet ham, men på grund af hans musik, så har han den her effekt på dem. Ja. Det kan røre mig. Ja. Men når jeg står der, så er det mere med sådan en respekt, også ud fra den verden, jeg lever i dag, at vi har skabt en virksomhed på grund af ham. Ja. Og han har aldrig været her. Han har aldrig været i Randers. Han har aldrig været i Danmark. Han har været død længere end været i live. Altså, at man har en virksomhed i dag med 54 kollegaer, som er skabt på ham. På ham, ikke? Fordi han kunne synge. Ja, nemlig. Det er sindssygt. Det er skørt på en eller anden måde, jo. Ja, på en eller anden måde er det jo skørt, og på en eller anden måde giver det jo virkelig god mening. Altså, på hver sin måde. Altså, nemlig. Det der er med det, er også, at der er ikke rigtig noget at sammenligne med. Selvfølgelig er der The Beatles, men de har jo, altså 2 af de 4 har jo stadigvæk. Men der er heller ikke helt den samme Sinatra, som var den største i sin tid. Nu er tiden gået, og Sinatra vil altid være Sinatra, og hans klassiske ting vil altid stå snor lige, det er jeg sikker på. Men der er ikke det samme fanmiljø. Man mødes ikke en gang om året i sådan større mængder for at hylde og mindes og så videre. Altså, jeg er jo i en alder, jeg var ikke født, da Elvis Presley han stormede verden. Men der er et eller andet med Elvis Presley, som holder meget mere ved end mange andre. Og jeg tror også, du har ret i, det er også historien om ham. Ja. Altså fordi det var også meget mere end musikken på en eller anden måde, ikke? Han var meget mere end musikken, fordi han var en del af en kultur, der ikke fandtes før ham. Altså forstået på den måde, at ungdommen, der var måske ungdomskultur også 100 år før ham, men det var meget lænet eller sådan i skyggen af ens forældre. Men her kommer der en fyr, som forældrene ikke kan lide, fordi han er vild. Han er anderledes. Han er punk, før vi vidste, hvad punk var. Han fyrer den af, når han er på scenen. Der er sådan seksuelle undertoner i den måde, han optræder på, og husmøderne sidder overalt i Amerika lørdag aften, og han kom på amerikansk tv og holdt deres piger for øjnene, fordi det kunne de altså ikke. De ville både miste det ene og det andet, når de sad og så på det. Så det var en vild tid. Han var med til at danne mode. De fleste, eller ikke de fleste, stort set alle, var klippet ligesom deres far. Men Elvis kom ind og sagde, nej, jeg skal ikke klippes helt kort. Jeg vil gerne have sådan lige lidt i siderne, og jeg kan også godt tænke mig, og de sagde, hvad kunne du? Jamen, sådan vil jeg bare være. Han valgte tøj, altså han levede i en verden, hvor han spejlede sig op af afroamerikanere, og ikke så meget sine hvide skolekammerater. Men det der med, at afroamerikanerne kunne komme med sort bukser med en pink stribe og en pink jakke, altså mænd gik med en pink jakke. Det var sgu ikke nogen andre, der gjorde. Og da Elvis begyndte på det, så fik han også en del buksevand, vil jeg sige, men han var ligeglad, fordi han havde fundet sin egen stil, og det er det, der gør ham relevant i dag. Jesper Bernds har for nogle år siden sagt til mig, Henrik, alle musikere i dag, de står på skuldrene af Elvis. Og det er flot sagt, og det klinger dejligt i det her hus her, ikke også? Der lyder det jo perfekt. Men jeg forstår godt, hvad han siger, fordi Elvis var den første. Han var den første, der blev forbudt at optræde. Man filmede ham fra hoften og op. Altså, der var mange ting. Man brugte grimme ord som nærmusik, djævelens musik, alt muligt. Og han trodsede det og blev ved, til trods for, at der var ikke nogen andre, der havde fået den behandling før, så han var lige sådan en ener. Ja, altså han tog jo skraldet for mange, der kom efter ham, ikke? Man kan jo sige, at det der med at optræde, nu siger jeg utærligt, men jeg er også en gammel mand, men det at optræde utærligt, det har man måske set andre forsøg på siden. Ja, præcis. Altså, så han var jo bare en skygge af det, der sker i dag. Men man havde bare ikke set noget lignende. Når han optrådte, så stod pigerne op og råbte og skreg, og man kunne næsten ikke høre, hvad han sang. Og det var man ikke vant til. Altså, man sad pænt på sin stol og tog ind, når man var til koncerter. Men ikke med Elvis. Han var en af de første, der sådan virkelig
virkelig breakede. Der var sådan en detalje, da hans managers, eller ham, der senere blev hans manager, han opdager ham på sådan en kæmpe, hvad hedder sådan state fair, sådan en kæmpe byfest, hvor han står og optræder på ladet af en lastbil, og da showet er over, så står han hed Parker, så står han og observerer, at de her piger, de hopper og danser, det har han sgu ikke set før. Det var den ene ting. Og så den sidste ting, der virkelig slog hovedet på sømmen, det var, at pigerne efter showet havde fundet ud af, hvor Elvis' bil var parkeret, og så gik de over og tog deres, læbestift ud, og så begyndte de at skrive små søde beskeder til Elvis. Okay, og det har han aldrig set før. Og jeg ved godt, det her, det er jo vand i forhold til, hvad der sker i dag med mails og Facebook-opslag og hilsner til hinanden. Vi skal bare huske på, det var der ikke her. At gå så langt og gøre sådan nogle ting, det var vildt. Det var crazy. Men Henrik, jeg synes, at før vi begynder at snakke om det her fantastiske hus og så videre, så synes jeg også, det skulle være fedt, altså for dem, som måske sidder derude og ikke kender Elvis' historie så godt. Altså, han bliver født under forfærdelige vilkår. Altså, ja, man kan ikke sige forfærdelige, fordi der var ikke mange penge med. Der var ikke nogen penge. Nej. Altså, hvis man kigger på pengene alene, så var det ikke godt. Han var født og opvokset i et hus med sine forældre, hvor hans forældre boede, men også hans bedstemor boede. Det var 45 kvadratmeter, og det var med verandaen. Der var ingen elektricitet, der var ingen rindende vand. Det vil sige, der var ingen køkken, der var ingen bad. Okay. Alt det her, det foregik nogle andre steder. Ja. Hvis du spurgte Elvis om, og det blev han spurgt om i sit voksenliv, det må da have været en forfærdelig hård barndom. Altså, hvad snakker I om? Ja. Fordi det var jo ikke ham. Det var naboen og naboen igen. Ja. Altså, de boede bare i en bydel i Tupelo, Mississippi, hvor han blev født, som hed East Tupelo, hvor alle de fattige boede. Og det var uanset religion og farver og hvad ved jeg. Og derfor voksede han også op i en situation, hvor hey, hvad mener I med at det her det er en kirke for hvide, og det er en kirke for sort? Hey, han forstod det til. Han forstod det slet ikke. Altså, det er også det, han tager ind sådan musikalsk i hans opvækst. Han lytter til bluesmusik. Han går ud i de der kvarterer, hvor der sidder nogle ældre mænd, som har lavet instrumenter ud af noget, de har fundet på lossepladsen, og sidder og spiller og synger de her sørgmodige sange om alt det, de ikke har opnået i livet. Og Elvis, han spejler sig bare i det og siger, det er jo rigtigt, det er jo sådan her, det er. Fordi sådan kunne han jo se, at hans forældre også have kæmpet for det. Og så var der gospelmusikken, som var det sted, hvor han måske i virkeligheden fandt størst glæde at være i kirken og lytte til gospelmusik og sådan en amerikansk gospel, gudstjeneste. Den er altså ikke at sige skige til, det vil jeg lige sige, for det svinger altså. Det svinger hårdt. Det svinger meget rent. Der kan den danske folkekirke godt gå hjem og lægge sig. Og nu skal man passe på. Men den er for mig. Den er for mig. Bare sådan, vi ikke får hele. Ja, det er rigtigt. Men, og så var der selvfølgelig også countrymusikken, som han hver lørdag aften lyttede til et radioprogram, der stadigvæk findes i dag, der hedder Grand Ole Opry, som var sådan et program, hvor man introducerede alle de store countrystjerner. Ja. Og de havde sådan en vært, der var meget farverig i hans måde, og sådan en god radiovært. Du ved, hvordan de er. Ja, jo. De kan godt være lidt farvestrålende. Ja, og det var ham her også, og han kunne så fortælle om de her artister, der kom på scenen, fordi det var som sagt før tv, og at de kom ind med deres, krokodilskins boots, og de havde dragter på med perler på, og Elvis han lå på gulvet og lyttede til det her ting. Fuck, hvis jeg nogensinde bliver rig, så skal jeg have dragter med perler på. Tror du, han fik dragter med perler på? Det gjorde han. Du er i gang med 1000. Så
Så det er ligesom hans opvækst, og det er sådan en kode. Der fandtes ikke rock and roll. Det vildeste var måske sådan noget hillbilly, sådan noget country, hvor de spillede en lille smule hurtigere end gennemsnittet. Der fandtes ikke rock and roll. Og Elvis' drøm var ikke at skulle blive the king of rock and roll. Han ville være gospelsanger. Og han går faktisk til 2 auditions og dumper. Og senere bliver han så den største, hvad kan man sige, stjerne ever, i hvert fald i hans tid. Og det er jo også en god reminder til alle dem i studentertiden lige nu, ikke? Altså, det kan godt ske, man fejler, men tage afsæt i Elvis Presley, det skal nok gå. Det synes jeg faktisk. Altså, jeg synes faktisk godt, at man kan bruge det. Og når du lige siger det, så er jeg nødt til at skyde ind, at da jeg gik ud af skolen, og det er mange år siden, det var sådan noget med en dags varsel, hvor skoleinspektøren kom op og sagde, du stopper i morgen. Og siger, stopper jeg i morgen? Ja, der er sådan set en grund til, at du fortsætter. Og jeg tænkte, jeg skulle egentlig have taget 10. klasse. Og se her, Henrik. Men det er ikke så men pointen er der lidt alligevel, fordi jeg er lidt kæk, når jeg siger det her. Fordi mine forældre, jeg fik en seddel med hjem til mine forældre, hvor der stod, jeg tror, det er en god idé, hvis I kan finde noget praktisk arbejde til knægten. Altså, jeg var vokset ud af folkeskolen der, og var på vej et andet sted. Og hvis du lige skal komme med den til de unge mennesker, så vil jeg bare sige, prøv her, tro på det, bliv ved, lad være med at gå, lad være med, altså, der er mange mennesker, der vil fortælle jer, at ingenting kan lade sig gøre. Og hey, jeg lever af et projekt, som jeg tror 99% den danske befolkning vil have sagt, Henrik, du var vi lukket, så ville jeg sagt, ja, det kunne vi godt have sagt dig. Ja. Altså, og nu er vi her 15 år efter. Så hey, man er nødt til at tro på det, og vi er nødt til at være anderledes, og vi kan ikke alle sammen være ens. Nej, lige nøjagtigt. Og i forhold til Elvis, altså han dyrker så det her, han vil faktisk rigtig helst lave noget gospel. Ja. Ikke? Altså, og du siger, han går til 2 editions. Fejler i den, altså fuldstændig vanvittigt, altså. Og hvad gør han så, altså, Jamen, så bliver han bare ved, altså han går så i skole, og der er han heller ikke super skarp, fordi altså, der ligger latent i hans skoletid, at hey, der er jo ikke tale om en videregående, altså uanset hvor vanvittigt god jeg er i min skoletid, så skal jeg jo ikke på universitetet bagefter, for det var der ikke penge til. Nej. Det handlede, altså der var noget med noget praktisk arbejde, eller blive gangster, eller dyrke noget sport, eller kunne løbe hurtigt, eller sådan noget. Det er sådan den amerikanske tradition. Ja. Og han kunne godt dyrke sport, han var faktisk okay American football player, men han sang bedre, gudskelov. Og hvad hedder det? Og han går faktisk til nogle sådan nogle skolearrangementer, hvor man, hey Elvis, vil du synge en sang for eleverne? Og så det vil han gerne, og allerede her, der mærker han, der sker et eller andet. Også efter skoletid, så ude foran den hed Humes High School, den skole, han gik på, der var der nogle store voksne træer, og der er så varmt i Memphis om sommeren, altså som rigtig varmt. Som i rigtig varmt. Ja. Men han sad under de her træer, havde taget en guitar med, han havde fået sine forældre, mens de boede i Tupelo. Nu er de flyttet til Memphis. Det gør de i 48. Og så sidder han ude under de her træer med den her guitar, og så sætter han og klimper og gør det bedste, han kan ud for de der country western sange. Og her oplever han noget, han aldrig nogensinde havde set før, nemlig at de unge piger synes, at han var lidt sød, og de satte sig i rundkreds rundt om ham, og han sad og kiggede. Han var sindssyg. Han var meget usikker på sig selv. Han havde ikke den største på det her tidspunkt sådan tro på, at jeg skal nok break verden. Så, men da han så de der piger, så tænkte han, jeg tror sgu, jeg tager guitaren med i morgen igen. Så det der, det er sådan stille og roligt starter for ham. Ja. Og så the rest is history på en eller anden måde. Ja, det bliver voldsomt lige pludselig, og så... Ja, præcis. Men det er jo ikke alt sammen, som du også sagde, en lykkelig historie. Altså, der er jo også ekstrem, hvad skal man sige, der er også mørke kapitler i Elvis' liv. Ja, det er der. Vanvittigt mørke kapitler endda. Ja. Altså, kan du prøve at beskrive nogle af de ting? Jamen, det er klart, altså det er jo en del af, man kan sige, en del af de mørke kapitler har noget at gøre med bagsiden af at være så succesfuld. Ja. Og det hele sker for ham faktisk i slutningen af januar 56, hvor han kommer på amerikansk national tv, og dagen efter så er verden anderledes for Elvis. Han kan ikke længere gå ud og gå i biografen, eller gå ud og spise med kammerater, eller gå til sport, eller noget som helst, fordi de bliver simpelthen bare overfaldet af fans, der vil have fat i ham på den ene og den anden måde. Og det finder han ret hurtigt ud af, det er han nødt til at finde en løsning på, og han hyrer nogle folk til at være omkring sig, fordi han kan heller aldrig være alene, fordi han er bange for,
hvad der kan ske. Altså, og sådan kan man jo ikke leve. Altså, men det gør han ret tidligt i sit liv. Husk på, han er bare her i 56, så er han bare 21 år gammel. Og så kan man sige, 21, det er halvdelen af hans liv. Han dør 42 år gammel. Så de næste 21 år, så er det med Bodyguards, så er det med sove om dagen, være op om natten, fordi det var det eneste tidspunkt, lege biografer. Når han ville i biografer, så måtte han lege dem efter lukketid. Senere, da han blev far og vil have sit barn med i Tivoli, så måtte han lege Tivoli efter lukketid. Og han gør det dog en sidste gang, lige nogle uger før han dør, der leger han også det lokale Tivoli i Memphis i 5 timer og betaler $50,000. Altså $50,000 for at have det i 5 timer. Det er sindssygt mange penge i 1977. For at det var så naturligt, som det kunne være for ham og hans datter. Så det er sådan, han ender med at leve. Plus han arbejder sindssygt hårdt. Han kan godt huske, hvad det vil sige at være fattig. Han har masser af mennesker omkring sig, også familie, som også gerne vil have en del af kagen. Ja, det er jo det, ikke? Og han kan ikke sige nej, så han siger bare til sin manager, okay, så må vi lave nogle flere shows. Altså, prøv her, der skal være penge til alle, så jeg må bare arbejde lidt hårdere. Og i takt af, at han arbejder hårdere og har mindre og mindre fritid og sådan noget, så kan han godt mærke, at det tynger. Og så begynder han at dykke ned i noget, han var blevet introduceret til, mens han havde været soldat, nemlig nogle små hvide piller, som vi kender som lykkepiller eller som amfetamin. Og det er starten på hans misbrug. Og jo mere det der, turnéliv tager til, som det gør i den sidste del af hans liv fra 31. juli 69 til den 26. juni 77, der laver han 1128 koncerter. Og det betød, at han nogle gange måtte lave 3 koncerter på en dag. Og for at komme igennem det, så tog han bare mere og mere af det her skrammel. Og da Elvis dør den 16. august 77, og man dagen efter obducerer ham, så finder man 11 medicamenter i hans krop, hvor intet af det var noget, han havde brug for. Det var alt sammen noget, han havde bildet sig selv ind, gjorde ham til en bedre Elvis. Og det eneste, det gjorde, det var at slå ham ihjel, bare 42 år gammel. Så det er jo, man kan sige, det er jo hele downsiden på hans liv og hans karriere, og det er jo både trist og tragisk, men og da Elvis dør, så er der faktisk ikke rigtig nogen, der kan tilgive ham, han er død, vel? Og der er mange, der siger, hvad var det? Og manageren får skylden, og alle mulige bliver beskyldt for at have indflydelse på det, og i virkeligheden så var det Elvis selv, som en voksen mand, der havde det største ansvar. Men prøv at her, til næste år, så er det 50 år siden Elvis døde. Det er vildt. Og han står stadigvæk snorlige. Han har den her mørke side med hans misbrug, men det var ikke noget, han prædikede. Altså, det var ikke en del, ligesom der var bands og sådan noget, hvor det var en del af deres det var ligesom deres image. rowdy image, at man skulle stå for... prøv at vi er sådan nogen her, vi kan gøre det her. Det gjorde han ikke. Altså, man kunne godt se på shows og på billeder, når han var... påvirket af et eller andet, men det var ikke noget, han stod ikke og sagde, og jeg synes også, I skal gøre det, eller gik og delte det ud til fans, eller sådan noget. Det gjorde han slet ikke. Det var ting, han troede seriøst gjorde ham noget godt, og det gjorde det desværre ikke. Men, og det der var min pointe, 50 år efter, han er stadigvæk relevant. Der kommer stadigvæk folk og besøger et museum i en lille by i Kronjylland, som han aldrig har været i. Altså, og det er jo det, der er en del af... Elton John har jo sagt om Elvis, at han vil altid være eviggyldig. Og det tror jeg, der er noget om. Jeg tror, at om 100 år, så vil ikke os to, men så vil der sidde nogle andre og snakke... Man ved aldrig, Henrik. Man ved sgu aldrig. Nej. Men så vil der sidde nogle andre og snakke om, hvilken betydning havde han. Hvorfor... Altså, han var den første, okay. Stod folk virkelig på... Eller stod musikerne efter ham virkelig på hans skud? Altså, så vil de diskutere de der påstande. Jeg ved det ikke, men jeg tror, at ligesom Mozart i dag... Altså, der er jo mange, der spørger Henrik, hvad vil du gøre den dag, at den generation, der voksede op med Elvis, ikke er her mere? Og der plejer jeg at svare, hvor gammel skal man være for at lytte til Mozart? Så der kommer jo heldigvis hele tiden en ny generation og nye fans, og også og det behøver ikke at være sådan en teenager, men det kan også være, musikelskere, som lige pludselig får det ind og tænker, okay, han var sgu da cool nok, og han havde også en anden del, og så videre, så videre. Så der
Der er en generelt, jeg vil sige, den samme interesse. Man kan sige, da huset her åbner i 2011, så havde vi et håb om at nå 25.000 besøgende det første år. Men vi nåede ikke 25.000 besøgende. Vi nåede 121.430. Næsten 5 gange så mange, som vi har regnet med. Vi har slået det tal hver eneste år. Sidste år passerede vi 160.000 besøgende. Det vil sige, altså se lige bort fra corona selvfølgelig. Men hvis man bare kigger over sådan en lige linje, så er det bare steget hele tiden. Ikke noget crazy, men bare steget. Og hvorfor skulle det ændre sig nu? Ja, præcis. Og jeg vil også sige, altså det der med, har Elvis betydning for yngre generationer, altså også, det er jo ikke så lang tid siden, der kom en film ud omkring Elvis Presley, og den var jeg også inde at se. Ja. Og jeg kan sige, jeg var langt fra den yngste, der var inde at se den. Ja, så der er jo stadig en vild interesse for, hvem han var, hans historie og hans musik, ikke? Ja. Og du kan sagtens sidde til en forfest inde på Jægergårdsgade, og der er en, der sætter Elvis Presley på, ikke? Sådan. Altså, og det viser jo bare, hvor vigtig han stadig er, ikke? Altså. Vi skal, altså, du siger, at du har en lille connection til Aarhus bag den her. Ja, en kæmpe stor historie. En kæmpe stor? Ja, den er både til Aarhus og sådan til Sverige. Okay. Fordi der fandtes i 60'erne, og jeg tror faktisk, de har spillet indtil for nogle år siden. Nu tror jeg, medlemmerne er ved at være borte. Men sådan et elektronisk band, der hed The Sputniks. Ja. Og The Sputniks, de havde en fanklub. Ja. Og en del af den fanklub var registreret i Aarhus N. Nej, jo, det er løgn. Det er rigtigt. Og på Hans Idesvej nummer 67, Aarhus N. Kjeld Grosen, jeg håber, jeg udtaler Kjeld, for det er Kjeld, der har været der og besøgt mig. Mm-hmm. Og jeg håber, jeg udtaler hans efternavn ordentligt. Men han var involveret i den her fanklub. Og på et tidspunkt, så får Kjeld den geniale idé her i midt-60'erne at skrive til Elvis og spørge, om han ikke kunne tænke sig, om han ville tage imod en æresmedlem i det svenske Sputniks Orkesters skandinaviske fanklub. Og hvad sker der? Elvis, han svarer. Han skriver tilbage og siger tak. Det er jeg stolt. Og svarer sågar, may God bless you always. Sincerely, Elvis Presley. Altså, er det rigtige brev? Det er det rigtige brev. Okay. Og det kommer Kjeld på en god dag og siger, Henrik, kunne du tænke dig at overtage det her brev? Fordi jeg er bange for, at en dag så forsvinder det bare. Ja. Og det er en skør historie. Okay. Jeg er ikke Elvis-fan, jeg er Sputnik-fan. Men tilbage i midt-60'erne, så skriver vi faktisk her for fanklubbens kontor i Aarhus, for at høre, altså The Danish Department, for at høre, om Elvis havde lyst til det. Og Elvis svarer personligt med en lille krusedulle på, at det er han stolt over. Så jo, Elvis har været opmærksom på Aarhus i midt-60'erne. Hallo, hvor vildt er det lige? Det er fandme en vild historie. Altså... I appreciate your thoughtfulness and want to wish
God bless you always. Hold kæft, det er sejt. Ja, det er altså sejt. Ja, det er fedt. Det er sejt. Så den måtte jeg jo have, også fordi den har den her Østjyllandsvinkel, og, og også bare Danmarksvinklen. Jeg synes, alt der, hvor der sådan er direkte relationer, og Aarhus har altid haft et stort, sådan også et fanmiljø. Ja. Jamen altså, hvis du lige nu sidder på Hans Edevej 67, så skal du bare vide, at Elvis engang har sendt et brev til den adresse. Ja. Ja, gå lige ud og tjekke den originale postkasse. Hold kæft, for sjovt. Fedt. Det her hus. Ja. Altså, vi har slået fast, du har en enorm interesse for Elvis Presley, hans historie, hans musik. Altså, igennem dit liv, hvordan udfolder Elvis Presley passionen sig? Altså, fordi der er langt fra at lytte til hans musik og synes, hans historie er fed, til at bygge hans fucking hus. Der er langt. Der er sindssygt langt. Ja. Og det er jo også, man kan sige, det er jo også i sig selv en skør fortælling, og det er måske også en del af attraktionen, kan man sige. Det er, at der er mange, der kigger på det og siger, okay, Elvis, det var nu aldrig rigtig noget for mig, men hvorfor pokker er der et Elvis-museum i Randers? Altså, og jeg tror, nysgerrigheden, den trigger også et publikum. Men hvorfor kom det? Jamen, det kom altså på mange af mine rejser, eller en af mine mange rejser til USA, hvor jeg var blandt andet i Nashville og skulle ind og besøge et museum, som jeg ret ofte besøger, der hedder Musicians Hall of Fame. Musicians Hall of Fame, der findes noget, der hedder Country Music Hall of Fame, men Musicians Hall of Fame handlede om de der sidemen og kvinder, der var med, altså bare for at tage Elvis, så havde han en fyr på guitar, der hed Scotty Moore, en der spillede bass, som hed Bill Black, og en trommeslager, der hed DJ Fontana. Og det her, det handler om de mennesker. Det handler om dem, ikke stjernen, men hvem var med, og hvem var de ellers med, og hvad skete der ellers i deres liv. Det er en mega fedt museum, hvis du nogensinde kommer til Nashville. Og det går helt op til i dag. Så man hylder alle sidemen. Det er jo altid stjernerne, der får... Ja, men de står ofte også på skuldrene af nogen, altså ikke? Ja, det gør de, præcis. Ja. Og på vej ind her, så ser jeg så, ind til det her museum, så ser jeg det, man kunne kalde en storefront, altså en butiksfacade, man havde bygget op, som lignede Sun-studiet i Memphis. Og Sun-studiet i Memphis, skal jeg måske bare lige forklare, det er der, hvor Elvis indspiller sine første plader. Carl Perkins, Johnny Cash, Roy Orbison, Jerry Lee Lewis, B.B. King. Altså et hav af artister har indspillet noget af deres første musik i det her lille studie. U2 senere i deres karriere. Altså masser af, det er sådan et legendested. Og det havde man lavet som sådan en indgangsparti, der tænkte, wow, det var sgu kægt. Og på det her tidspunkt havde jeg udstillingen nede i underværket inde i Midtbyen. Og jeg havde længe tænkt på, hvad kunne sådan være next level? Altså, hvis man skulle udvide det her, hvad kunne så være next level? Og det har jeg tænkt på længe før den her tur. Men jeg har aldrig rigtig kunne komme i tanke om det. Og så kommer jeg i tanke om, det der Sun-studie, det var ikke så kompliceret. Det er et lille studie. Det kunne ikke koste mange basører. Men inden jeg kom hjem fra USA på den her rejse her, så var det en idé, der bare voksede og voksede. Og jeg tror, mange kan måske ikke genkende til at få idéer, og den er sindssygt god på dagen, hvor man måske lige da man får den, og om aftenen sådan, wow, den er god, og når man så har sovet, og så næste morgen vågner, så tænker man, der var sgu bedre i går, faktisk. Lad os glemme den, og den her, det var bare sådan en, der voksede og voksede, og inden jeg var gået i seng det her den første nat, så havde jeg regnet ud, at det skulle ikke være Sun, det skulle være Graceland, men hvordan vi skulle lave det, det havde jeg ikke regnet ud. Og så fik jeg ideen, hey, der skal være et selskab, prøv at tænke sig, at folk kan holde deres bryllupper og deres runde fødselsdag på freaking Graceland. Altså, det var sådan noget, jeg selv ville synes var uber cool. Altså, bare have kulissen. Altså, vi ved jo godt, at vi ikke er Graceland, men bare det at have kulissen og kan lave, altså, og vi er jo fyldt med konfirmander i konfirmationssæsonen, som gerne vil køres op i en Ford Mustang op foran huset her, synes det er cool. Og det var bare sådan nogle tanker, at have en amerikansk diner. Museet, som vi sidder i nu her, og der var mange detaljer i, og det blev bare ved med at gro på mig, og jeg tænkte, det her, det må jeg finde ud af, hvordan at det kan blive, og jeg havde hverken pengene, eller hvad kan man sige, jeg havde ikke pengene og midlerne, det er lidt det samme, men jeg havde heller ikke sådan hele fantasien til, hvordan pokker tager jeg den herfra, og så til at kan blive en realitet. Så jeg startede bare med at gå ud og sige, jeg har fået en idé.
Jeg tror, det kunne blive sjovt. Jeg ved godt, den er skør. Og jeg ved godt, og jeg vidste godt, jeg tror ikke, jeg gik ud og sagde det som sådan, men jeg vidste godt, at der var mange mennesker, der ville grine af det, eller synes, det var ikke kunne forstå det. Ja. Altså, det var jeg klar over. Jeg var sådan lidt forberedt på det. Okay. Men jeg havde bare besluttet mig for, prøv at høre her. Ja. Livet, det er herfra og hertil. Ja. Og hvis vi ikke beslutter os for at følge nogle af de drømme, vi har, hvad fanden skal vi så bruge det til? Ja, præcis. Altså, vi er også nødt til, og jeg ved godt, at det er også nogen for ondt, så har man, altså, så er nogen, der er gode til at spille fodbold, så kan de gøre det, eller nogen kan noget andet, eller spille musik, eller blive radiovært, fordi det vil jeg bare gerne være. Jeg vil gerne være ham, der bestemmer, hvad du skal høre i morgen tidlig i radioen. Ja. Eller hvad vil jeg? Og det var bare sådan, altså, og jeg tænkte, og det var, igen, som jeg sagde, det er en vokset og vokset. Der gik ikke en dag, uden der blev lagt et eller andet på, og sagde, og det der kan vi også gøre, og det her kan vi også gøre. Og alle de idéer, vi har skrevet ned dengang, vi har ikke engang brugt halvdelen af dem endnu, så der ligger stadigvæk noget, der kan... Idébanken er fyldt, faktisk. Men det var selvfølgelig var det en rejse, det var svært. Projektet her har kostet 25 millioner. Plus 7 millioner til interiør, så det endte med 32 millioner. Så det var jo mange penge, skulle ud at finde, når man ikke havde nogen. Ja. Og især på et projekt, som ingen mennesker troede på. Jeg har også fået mange øretæver på den. Altså sådan, eller øretæver, men når jeg møder sælgere, som sælger det, man kalder canvas, altså nogen, der uden at have en aftale, går ind og banker på døren, bare siger, hey, jeg har det her, det mangler du. Bum, der har jeg ikke brug for. Så ved jeg præcis, hvad de snakker om, fordi det var det her jo. Altså, det kunne godt være, at pengeinstitutterne godt ville høre, hvad det var, men der var ikke nogen, der rigtig var interesseret. Altså. Så jeg var heldig på et tidspunkt, fordi jeg farede også rundt til alle mulige, hvis jeg blev inviteret ud. Henrik, vi har et møde om turisme. Kunne du tænke dig at komme og fortælle mig dine drømme? Det ville jeg gerne, uanset om det var stort eller småt. Jeg tog alt, hvad jeg kunne, og havde mulighed for at deltage i. Og det er et af de her møder, som foregik ved den her dag. Sådan, jeg tror, det var en års afslutning på det, der hed Randers Turistforenings møde. Og det foregik i Randershallen. Og der var der nogen, der sagde, Henrik, det var da interessant, det du fortalte der. Kan du ikke lige bagefter komme herover? Så blev jeg introduceret til nogle herrer, som jeg aldrig havde set før. Den ene af dem havde jeg måske læst om i avisen, men det var ikke nogen, jeg kendte, og de var ikke Elvis-fans eller noget. Okay. Men de syntes, det var cool. De sagde, prøv at høre, det vil vi gerne prøve at forfølge. Det. Kan vi lige få noget tid til at sætte os ned og se, om vi kan hjælpe dig med de penge der? Altså, den følelse, du må have haft der. Altså. Den var vanvittig, men det var også en rollercoaster, for det gik også lidt op og ned, fordi i den proces, hvor de her mænd sad og forholdt sig til det her, der holdt de jo min livline. Og nogle gange blev den sluppet, hvor de sagde, nej, det er måske helt crazy. Og hvor jeg måtte, altså, nu siger jeg jo ned på mine knæ, men det måtte jeg, altså, det var ikke med tårer i øjnene eller noget, men det var sådan, hvor jeg bare måtte ned og sige, prøv at her, jeg har på fornemmelsen, at I kan gøre det. Men jeg har også på fornemmelsen, hvis I ikke gør det, så er der ikke nogen andre, der gør det. Nej, præcis. Så dør den her. Og den tror jeg på en eller anden måde måske ramte dem og sagde, okay, det må vi prøve at finde ud af. Og så gik der et par dage, og så blev jeg ringet op og sagde, okay, lad os køre ned til kommunen og købe jorden. Det havde vi givet et bud på. Jeg tror, vi gav 2 millioner for jorden. Det var sådan smidt i 2 millioner. Bum. Okay, jamen så er vi der i gang. Altså, ikke? Og så vidste jeg, at jorden var købt, og så var vi sådan... Så nu tænkte jeg, nu kan det ikke gå galt. Og så var det bare fra morgen til aften hårdt arbejde, og masser af bevågenhed fra pressen. Altså, vi havde, da vi åbner i april 11, der havde vi, jeg tror, der 28 forskellige medier akkrediteret til åbningen. Og det, jeg tror ikke, man har haft noget i Randers. Ikke noget, jeg har fået at vide. Det tror jeg næsten, jeg heller ikke kan tage. Hvor der var lige så meget. Altså, vi taler jo om udenlandske, og altså BBC World News lavede en rapport herfra, CNN lavede en iView-rapport. Altså, det var... De Welt, hvad hedder det, The Guardian, som jo normalt ikke skriver om noget i farver, altså. Det var sådan, det var crazy. Man kunne ikke, altså, jeg vil håbe, at nogle gange så vil jeg håbe, at jeg kunne, den fornemmelse, man har på sådan en dag, og lykkes det, at man kunne putte det på flask og så sælge det. Fordi så det blev milliardær. Det var den fedeste følelse ever, at stå med noget, som i den grad også var udskilt. Altså, jeg havde fået breve fra folk, der sagde,
Ikke i Randers, Henrik. Det synes vi ikke. Vi synes ikke, det passer Randers. Nej. Vi synes for øvrigt også, det er en grim bygning. Og jeg tænker, hvor fanden står du hen og kigger på en anden bygning? Ja, præcis. Altså, det kan godt Har du være, set, hvad der er? nej, men du siger jo ikke, at det er det smukkeste sted i verden. Nej. Det er det selvfølgelig i vores liv, og i vores univers. Vi er ret stolte af bygningen, og synes, at den klæder Randers ret godt, og er en god, sådan en, når man kommer ind til byen, så ser man også, hey, velkommen til Randers, det er sådan her, vi tager imod. Men der var altså nogen, der synes det var underligt. Der var også mange, der synes at det var underligt, at alle de her penge skulle bruges på det, i stedet for at bruge det på de ældre. Og de havde måske misforstået, at det var ikke kommunen, der gav os pengene. Nej, det var ikke nogen fonde, der gav os penge. Ja. Det var altså private penge. Ikke vores private penge, men andres private penge. Hvordan går det fra... Altså, hvordan ender du med at vil bygge en replika af Graceland? Fordi jeg tænker, der er forskel. Der er langt fra at se den der storefront, til at bygge et replika af Elvis Presleys hus. Jamen prøv, igen så tror jeg, det er en del af... Jeg tror også, til gengæld, det er også en del af magien. Det er, når du står herude, og nu er det jo ikke så længe siden, vi havde besøg af Priscilla Presley. Ja. Og da hun blev sat af herude foran, eller faktisk, da vi henter hende i Billund og kører hende ind, hun boede på Hotel Randers, og hun kører forbi, og hun kigger, der kan jeg bare se, hun kigger sådan 3-4 gange og tænker, det er sgu da, hvordan har I flyttet det over? Eller hvad har I lavet det, altså? Og man kan sige, at det er jo ikke bare Priscillas betragtning, det er mange andres også. Og det er jo det der med, at det er jo ikke bare en kopi. Huset her er dobbelt så stort, som Graceland er i Memphis. Okay. Så huset, altså for dem, der ved det, de vil sige, okay, vi kan godt se, at der er noget mere plads her, end der er det. Okay. Og nu skal man ikke have ondt af Elvis, fordi han havde en masse tilbygninger og sidebygninger, og han elsker at spille squash, og han byggede sin egen squashbane i baghaven. Okay. Så altså, han har haft plads nok. Han har haft plads nok, så vi skal ikke have ondt af ham. Men selve hovedbygningen er ikke så sindssygt stor. Den er bygget i slutningen af 30'erne af nogle andre, og Elvis overtager det i 57. Men anyway, så for os synes jeg også, det var vigtigt. Det var ligesom en del af det. Der kommer mange amerikanere, som havde hørt om os, og faktisk troede, at det her det var sådan et lille dukkehus. Altså, at når de kom hertil, så kom de til en anden bygning, og så kunne de gå ind i sådan en lille hal, og så kunne de stå og kigge, nå, det er meget sjovt. Okay, en overraskelse, så når man kommer til. Altså. Så, hvad hedder det, eller måske halvstørrelse, eller noget andet. Så derfor tror jeg, at det er også vigtigt. Altså, det er også derfor, det kostede så sindssygt mange penge at lave. Altså, fandt I tegningerne til? Altså, hvordan gør man det? Nej, vi tog til Memphis. Jeg fik 2 arkitekter. Det var også en anden. Det var før penge overhovedet var fundet. Ja. Så havde jeg nogle gode venner, som er i, hvad kan man sige, i byggebranchen, eller bare det, ham er en, der hedder Jan, som sælger køkkener. Ham havde jeg spurgt, hvem kender du af entreprenører i byen, som bare kunne have en lille interesse i Elvis. Ja. Og det sagde jeg, fordi jeg orkede ikke, altså for det kom jeg jo til, men på det tidspunkt tænkte jeg, at det er nemmere at finde nogen, der kan lide det, til at begynde på, eller forstår det, inden jeg skal ind og forklare en hel masse. Ja. Og der nævner han så, et arkitektfirma, det findes desværre ikke, Smag Up. I Randers findes desværre ikke mere. Og der sagde han, jeg tror, den ene arkitekternes kone er ret glad for Elvis. Så tænkte jeg, okay, så starter vi der. Så dem tog jeg fat i, og de synes også, det var spændende. Ja. Og det var inden jeg havde mødt dem, som ligesom kom med pengene. Jeg siger, det her, det er det, jeg har lyst til, og hvad tror jeg, det koster at bygge? Og det er dem, der ligesom realiserer det, og tænker, okay, Henrik, det er altså ikke, for jeg troede, det kunne vi måske bygge for 5 millioner, eller sådan noget. Og 5 millioner ville også have været crazy i min økonomi dengang, og stadigvæk for øvrigt, men det er dem, der siger, okay, du skal altså bruge nogle flere penge, og du skal købe en grund, og der er nogle tegninger, der skal laves og sådan noget. Ja. Men prøv at høre her, siger de så. Hvad med, vi tog en tur til Memphis? Ja. Og så huset. Nå ja, så er vi der i gang, siger jeg så. De ville gerne betale deres egen vej og tage deres koner med over og se det, og tog en ingeniør med og alt muligt. Ja. Og det blev også en sjov tur, fordi da vi kommer ind, og besøger Graceland på den her tur, for det første så kan jeg huske, at på vej derover, fordi det var ligesom de første, der skulle repræsentere nogen udefra, der skulle finde interessen i det her. Så jeg ville jo også gerne have, at det lignede en succes. Ja. Og Graceland har jo
gode og dårlige dage, ligesom alle turistattraktioner. Der kan være dage, hvor der ikke sker særlig meget. Ja. Og jeg tænkte bare, for pokker man, prøv at tænke dig, hvis der ikke er et øje, når vi kommer derover. For det var lidt uden for sæsonen, så det kunne sagens være sket. Ja. Og mit hjerte, det bankede hele vejen, hele vejen over. Jeg kramsvedte i det fly der. Jeg tænkte sig, hvis det bliver... Og de bare tænker, Henrik, hvad fanden vil bygge det? For der er jo ikke nogen, der gider at se det originale. Nej. Hvad fanden skulle vi så bygge et for i Randers? Ja. Og så ville skæbnen, at da vi kommer til Memphis, vi landede om aftenen, og dagen efter tager der op som det første, så stod folk i kø helt ud til vejen. Og det gør de tit, så det er fedt. Ja. Og det var, som det skulle være, men det var også bare sådan, okay, tak skal du have, der er nogen, der har lyttet til mine bønner. Der var nogen, der holdt hånden over der. Men så skal vi så ind og se det her hus der. Der var jo taget et kamera med, der var også taget en tommelstok med, for hvis der lige var et eller andet. For der fandtes ikke nogen blueprints, der fandtes ikke tegninger på huset. Altså jo, men uden mål på. Okay. Og det var virkelig sjovt, fordi at det er sådan, at på det her tidspunkt, når man besøgte Graceland, så var der nogle guider der, og de havde sådan nogle røde trøjer på. Og det var de almindelige guider. Hvis det var sådan, der var ved at ske et eller andet, så ville der komme guider med blå trøjer på. Okay. Og det vidste jeg, og det var der ingen andre, der vidste. Nej. Og vi kommer ind, og de begynder at tage alle mulige billeder. Vi kommer bare lige ind af fordøren, og de begynder bare til at klippe billeder af loftet og små detaljer af samlinger i alt muligt. Og de der, man kan bare se på, at de synes, det var mystisk. Og så på et tidspunkt, så tager, Jan, han tager så en tommelstok op og begynder at folde den ud. Og en tommelstok, det har de sgu aldrig set i deres liv. Vel, det kunne lige så godt være et eller andet våben, eller et eller andet, så der blev hurtigt. Og så kom de der vagter med de blå trøjer på, og han stod, og det han gjorde, det var, der er sådan en trappe op til førstsalen, og for at regne ud, hvor højt der var til loftet, så ville de måle trinene og tælle dem. Så de ville jo bare måle det første trin, og så lige pludselig kom de der vagter ind og sagde, hvad foregår der her? Og vi vil bare gerne bygge en replika. vi vil lige ved at tage nogle mål, hvad vi skulle bruge dem til. Jamen, det er fordi vi vil bygge et man til hjemme i Danmark, sagde vi så. Og så vendte de bare, men du kunne bare se, de rullede med øjnene, og så vendte de rundt på hælene, og så gik de derfra, og så kunne vi høre den ene sige til den anden, jeg har mødt mange crazy Elvis-fans, men de tager prisen. så fik de lov til. I hvor skingerne sindssygt. Ja, altså, på en eller anden måde. Eller bare tænke, det der kommer der aldrig til at ske. Nej, altså. Nemlig. Ja. Så det var sådan set måden, hvorpå, hvad kan man sige, det tekniske, detaljerne blev lavet. Og hvordan var byggeprocessen? Altså gik det så nogenlunde, eller hvad? Synes jeg. Det synes jeg, det gjorde. Da det først kommer i gang i forsommeren 2010. Jeg tror, det er sådan noget Lego, de har lavet der. Inden vi kommer, nu kommer øver og skal nu her. Ja, sådan bliver den stående der. Hvor er det? Så ligger vi den ned her, kammerater. I var med. Damer og herrer, I var med, da vi lavede den her nede bagved. Om 10.000 år, når de tænker, hvad helvede lavede det her hus for, så vil de vide hvorfor, for det står her alle sammen. Sådan. Sådan. Så ikke lægge den langsomt ned. Jo, jeg kan også godt lægge den langsomt ned. Ja. Nu bliver der jo altså en kuldebro, Henrik. Hvordan står vi i forhold til garantien nu? Er det langsomt ned? Ja. Sådan. Tusind tak skal I have. Så går det stille og roligt. Man bruger 10 måneder på at bygge selve huset, hvilket jeg synes var hurtigt. Yeah. 2 måneder på interiør, og så var vi rundt klar til åbning i april 11. Jeg kan huske, at vi havde dog nogle problemer hernede, for vi var lidt presset af tiden, og vi skulle jo hænge noget op i alle skabene her. Og så havde jeg læst et eller andet sted, at man kunne købe sådan noget, der kunne klistre, og der var velcro på. Så kunne man klistre det på væggen, og så kunne man klistre det på de der ting. Altså ikke tøj og sådan noget, men på billeder og sådan noget. Og det var skide godt, og det virker. Vi fik hurtigt så op, vi tænkte high five, og kæft, hvor er vi gode. Og så næste morgen, da vi skulle åbne, så lå 80% af det var faldet ned igen, fordi at velcroen, den limede ikke så godt på den maling, vi havde. Og så stod vi altså lige pludselig og tænkte, hvad gør vi? Vi har mindre end 4 timer til at få det her op igen. Ja. Og så var gode råd dyre, og vi fik sat nogle lister op, og fik det hurtigt monteret igen. I klarede det? Ja, der var noget. Jeg tror, der var noget, der lige sådan stod, og noget, der dækkede noget, og noget, der blev holdt op med en finger, der pressen gik forbi. Og sådan bare. Hvorfor står han sådan der med fingeren? Det ser da underligt ud. Altså, det er lige nødt til, mens de tager det billede der. Så der var sådan lidt panik før åbningstid. Men det var også noget, vi kigger. Altså, det var forfærdeligt, mens vi stod i det. Men det er jo noget, vi kigger tilbage på i dag med glæde. Og jeg tror, alle, der har prøvet at skal lave et eller andet, godt ved, at selvfølgelig
altså, hvorfor skulle det lige køre smurt? Det er der næsten ikke noget, der gør. Nej, det er der sgu altså, ikke. Og så er der heller ikke noget sjovt i det, kan man sige. Nej, jeg vil jo godt Altså- være fri for det der. Come on, come on. Come on, come on. Come on, come on. Jeg tænker, Henrik, altså var der noget æresfrygt i det? Altså Også det, ja. fordi, jeg tænker, der er fandme mange mennesker, der har en holdning til Elvis Presley. Der er mange, der elsker ham ekstremt højt, og der er sikkert også mange holdninger til, hvordan det skal bygges, hvordan det skal se ud, og så videre. Altså, og når CNN, The Guardian og alle dem der, de går, altså, du må også have tænkt, fuck, jeg håber, jeg har gjort det her rigtigt. Altså, eller hvordan? Ja, men det er klart, altså, da vi står herude og klipper den røde snor, og jeg godt kan huske, hvordan det så ud til morges, da jeg kom ned, der havde jeg jo mine kollegaer stående standby her og sige, lige så snart, at vi har klippet den røde snor, så går I hurtigt nogle runder og tjekker, at tingene er i orden. Så vi var jo meget, altså vi vidste jo godt, at det er i dag, vi blev evalueret. Ja. Det er i dag, det vi bliver målt på, det der bliver sagt og skrevet her, det er det, der gør, om vi sælger nogle billetter hen over sommeren. Ja. Men gudskelov, så tror jeg tror også, at stedet blev målt lidt på den energi, som vi kom med. Altså, at når du kommer ind i huset, Elvis Costello, som besøgte os for nogle år siden, han sagde det meget tydeligt. Han sagde, Henrik, jeg har set Graceland i Memphis, og det er mageløst, og det er fantastisk. Men de har ikke den energi, I har. Nej. Og hvad mente han med det? Han mente den kærlighed, vi har til publikum. Vi er jo ikke bare på arbejde. Nej, vel? nemlig. Det er passion. Det er passionen. Ja. Hey, Ja. vi er sgu stolte af Elvis, og vi taler ham op, og vi taler Graceland op, og vi taler alle hans musikere op, og selvfølgelig fortæller vi også, som jeg lige gjorde for lidt siden, downsiden med Elvis, fordi det er også en del af fortællingen. Men jeg tror også, at den dag, så blev vi der. Jamen, det er sådan noget. Nogle gange, så er der nogle ting, der hvor kærligheden overvinder alt. Altså, hvor det måske godt kunne have været mere strømlignet, eller der kunne have været nogle andre ting, vi godt kunne have haft ham. Men det ser man ikke, fordi det lever på nogle andre ting. Det lever på de udtryk, vi har omkring Elvis. Den fortælling, vi laver. Og så gør Elvis jo forbandet meget selv. Altså, han er jo en legende, og prøv at høre her, altså, der går ikke en dag, uden vi har gæster, der kommer med tår i øjnene. Enten har set dokumentaren, eller har gået rundt hernede og set nogle ting, der minder dem om noget fra deres ungdom, eller et eller andet, eller det aftryk. Han er jo soundtracket, det siger vi om mange ting. Det er soundtracket til vores liv, og Elvis er jo ikke soundtracket til alle menneskers liv, men til gengæld så har alle mennesker, de ved i rundetal godt, hvem han er. Det kan godt være, de ikke ved alt om ham, men de ved godt, at han var den her artist, og historien er trist, men den er også god, og den er også fantastisk, og den er også mageløs, og så er den også trist. Ja. Ja. Og altså, der kommer en masse Elvis-fans, også fra USA, og besøger, altså. Alle hjørner af verden. Det er altså vildt. Ja. Altså. Der er ikke et kontinent, der ikke har været. Okay. Der ikke har været her. Altså, vi har både haft. Vi har måske ikke lige haft eskimoer, det kan jeg ikke lige huske, vi har haft, men altså, vi har haft både kinesere, vietnamesere, folk fra Australien, New Zealand, Afrika, Amerika selvfølgelig, Canada, Sydamerika, Brasilien. Det vildeste var et ægtepar fra Buenos Aires, som havde et stort ønske. De havde været på Graceland, men de ville gerne se det her. De har aldrig været i Europa før, og de flyver altså fra Buenos Aires til Danmark for at se det her sted. Det er vildt, mand.
Og det er jo en crazy fortælling, altså. Og, men dem har vi altså mange af. Jeg har også oplevet et par gange at blive kontaktet af nogen, som havde nogle familiemedlemmer, som var meget syge, terminal med kræft, eller det er kræft, de to, jeg lige kan komme i tanke om det med kræft, og det var altså også tungt. Jeg kan huske den første, der kom, hvor jeg blev ringet op og spurgt, om min far vil gerne se det her, og han vil se det som det sidste, inden han skal dø. Og det er sådan, det tænker man ikke over, når man bare har fart på i hverdagen, og man tænker, hvor er det godt, og hvor er vi gode, og nu kører der er mange gæster. Men når du så står i det, og tænker på, det var hans sidste ønske. Ja. Hvor mange mennesker i deres liv får chancen for at præsentere noget, der er et andet menneskes sidste som man ønske, selv har skabt. Ikke? Som man selv har skabt. Det må være stort. Jamen, det er det, men det igen, så er det sgu ikke mig, så er det Elvis selv, der klarer det. Altså, det er jo hans effekt, det er det, han har gjort ved folk, der gør, at de kommer, og det er jo en kæmpe, altså det er jo en mega ære, som jeg sagde, jeg forstod det ikke. Jeg forstod det godt, da jeg blev ringet op, jeg vidste godt, hvad det her det handlede om, men du forstår det først, når du sidder, eller er her sammen med gæsten, og gæsten fortæller, jeg har ikke så mange dage tilbage, men det var det her, jeg gerne ville. Så tænker jeg, vildt. Altså, og det er jo også vildt, altså det har også givet genklang i Presley-familien. Altså, I har familiemedlemmer her. Ja, flere gange. Ikke bare Priscilla, men Priscillas bror og Priscillas niece og nevø har været her mange gange. Elvis mister sin mor i 58, og hans far gifter sig igen, og i det giftermål, der får han 3 brødre, og en af hans brødre har været her. Okay. Så det er jo også, og det er jo igen også sådan et... Det var også Billy, hans bror, som kom her, som da han står af herude foran huset af den bil, han blev hentet i, og han står bare med tårer i øjnene og siger, det er ikke rigtigt. Altså, det er crazy. Hvordan, altså, og nu, ikke fordi jeg skal sidde fangirl, men hvordan er de som mennesker? Altså, hvordan, altså... det må du gerne. men jeg er bare sådan lidt interesseret, altså, nogen, der har været en del af Presley-dynastiet og sådan noget, altså, hvordan er de omgås? Og stadigvæk er jo. Ja, og stadig er jo i den grad stadigvæk. Jamen, fantastisk. Altså, jeg har jo kendt Priscilla siden 89 og mødt hende mange gange, primært i USA, også et par gange i Danmark, men aldrig her. Nej. Aldrig i forbindelse med vores forretning. Og nu fik vi chancen for at få hende over. Det var noget, vi havde forberedt os meget på, for vi ved godt, at hun lever måske lidt en anden livsstil end gennemsnittet af danskere. Altså, hun bor i den gode del af Beverly Hills. Det er de rigtige restauranter, det er med privatchauffører, det er alt muligt. Og det kan man jo godt sætte og sige, okay, skal hun nu spille fint? Men det er jo altså, hey, det er sådan, de vokser op, det er sådan, de lever, og det er sådan, livsstilen er. Ja. Og det var vi jo sådan lidt bekymrende for, fordi hvordan kan vi matche den? Og der var hun altså fantastisk, fordi at inden hun kommer, så får jeg at vide, fordi jeg har sådan gået og spekuleret på, at hvad er det for nogle restauranter, vi skal have i, og hvor er det, vi gå hen? Og så havde hendes europæiske manager, han havde så ringet til mig og sagt, at Priscilla, hun vil gerne starte med, at vi spiser ude hos jer den første aften. Og så tænkte jeg, okay, men så er vi der i gang, og så stille og roligt, og så sidder vi, og vi havde fundet et lokale, for vi vidste godt, hun kunne ikke sætte ind i dineren, så vi har sådan nogle mødelokaler, vi har pyntet op, og ligesom når vi har fester og sådan noget, så havde vi lavet sådan et arrangement for hende der. Og den aften, så sagde hun, jamen, vi spiser bare her de 5 dage. Det er fandme i orden. Og så var vi jo ligesom nede på jorden, ikke også? Præcis. Og det der med privatchauffør, vi havde jo lånt en flot bil af Jysk Automobilcentrum, tror jeg godt, jeg må sige. Sådan en rigtig flot Audi til et par millioner kroner, som vi havde fået lov. Vi har bare fået nøglerne, og stor tak til dem for tilliden. Og den blev hun jo så kørt rundt i, og det var hun meget glad for. Men der havde også været tale om, at hun ville også gerne have sin space og sådan noget, men der var ikke et sted, hvor vi kom ud, hvor der var fans, for der var fans alle steder. Det overraskede mig. Ja. Altså, jeg havde jo sikkert selv været der, hvis jeg havde været på den anden side af hegnen for at møde hende. Men så det er ikke et disrespekt til dem, for jeg har sindssygt meget respekt for fans. Ja. Det er jo dem, der er the movers and the shakers. Ja. Men der var fans hele tiden, og hun favnede det. Altså på en måde, som jeg aldrig nogensinde
havde turde gætte på, altså hvor der bare var plads til det hele, og det var klasse, det var verdensklasse. Altså, hun var helt anderledes, end jeg måske havde fejlagtigt gættet på, inden hun kom.